Velkommen til dette kursus i kursusrækken, der handler om tekniske hjælpemidler. I dette kursus introducerer vi dig til forskellige typer af hjælpemidler. Dernæst kigger vi nærmere på, hvordan de forskellige hjælpemidler anvendes korrekt, så de hjælper dig og beskytter dig. Inden vi runder lektionen, er med et kig på, hvordan tekniske hjælpemidler skal efterses og vedligeholdes, så de fungerer korrekt. Lad os kaste os ud i det. Når det kommer til håndværktøj og udstyr, skal du være grundigt instrueret, og der skal være en brugsanvisning tilgængelig. For elektrisk drevet eller motoriseret værktøj og udstyr gælder også, at det skal vedligeholdes og efterses efter producentens anvisninger, hvilket ofte er en gang om året. Jeres risikovurdering og hyppigheden af brug kan dog føre til behovet for oftere eftersyn. Igen er det arbejdsgiverens ansvar at sikre, at det sker. For måleinstrumenter er der ofte også krav om kalibrering af udstyret. Noget, der typisk også bliver udført i forbindelse med vedligehold eller eftersyn. Det burde fremgå af en etiket på udstyret, hvornår det sidst er blevet kalibreret. Alt værktøj og udstyr, ligesom maskiner, med bevægelige dele udgør en risiko, når du bruger det. Typisk kalder man det skærende og roterende værktøj i bred forstand, og som du lærte i første lektion, så er der skærpede krav til oplæring og instruktion ved arbejde, der indebærer en særlig risiko, og det gør alt arbejde med skærende og roterende værktøj. Vi kunne godt vise dig en masse ubehagelige billeder med personer, som er kommet galt af sted, men det undlader vi. Billedet her med handsken, der sidder i rundsaven, er sikkert nok til at aktivere din fantasi. Ulykkerne sker typisk, når maskiner eller udstyr anvendes forkert, eller når værktøjet smutter, tabes eller går i stykker. Og så er der alle de farlige situationer, hvor det kan gå galt. Save med defekte eller afmonterede skærme. Håndholdte save og vinkelslibere, hvor materialet ikke er forsvarligt fastholdt, eller hvor du fører værktøjet med en hånd. Brug af knive i dårlige arbejdsstillinger, på glat eller ujævnt underlag, eller mens du holder materialet med den anden hånd. Klik til næste side, hvor vi taler om, hvad du kan gøre for at undgå ulykker med skærende og roterende værktøjer. Lad os kigge på, hvad du kan gøre, så du ikke bliver udsat for en ulykke med skærende eller roterende værktøj. Tal med jeres arbejdsgiver eller arbejdsleder om, hvilke maskiner og værktøj, der er egnet til de forskellige arbejdsopgaver, så I har det rigtige værktøj til arbejdet. Gør opmærksom på, hvis du er i tvivl om, hvordan de forskellige maskiner og værktøj anvendes korrekt og sikkert. Tjek altid maskiner og værktøj for mangler, inden du tager dem i brug. Vær især opmærksom på, at de nødvendige beskyttelsesskærme er intakte og virker. Stop øjeblikkeligt arbejdet med maskiner eller værktøj, hvis der opstår defekter eller fejl. Overhold den instruktion, du har fået i sikker og korrekt brug, og brug ikke udstyret til andet end deres formål. Tjek derfor, hvad producenten skriver i brugsanvisningen. Sørg for, at der er ryddet op der, hvor du skal bruge maskiner eller værktøj, og sørg for, at du står på et stabilt underlag. Brug kun værktøj, hvor du har styr på både arbejdsteknik og arbejdsstilling. Du skal have fokus på arbejdet og være ekstra opmærksom eller sige stop, hvis du er træt eller har travlt. Lad os tage et kig specifikt på boremaskinen, som er et meget udbredt værktøj. Vær forberedt på, at boret kan sætte sig fast. Brug derfor aldrig spærreknappen, som holder aktiveringsknappen inde. Det skal være sådan, at så snart du slipper knappen eller boremaskinen, så stopper den. Bor aldrig i løse emner eller materialer. De skal være fastskruet eller fastholdt, så du har begge hænder fri. Hvis det støver, så brug afsug direkte på værktøjet eller brug udsugning direkte over arbejdsstedet. Som en ekstra beskyttelse, så anvend egnet åndedrætsværn. Tag handsker og sikkerhedsbriller på, hvis der skulle ske noget uforudset, såsom at boret knækker, materialet flækker, du kommer ud af balance eller noget helt fjerde. Den største og mest alvorlige risiko ved slibe- og skæremaskiner er skivesprængning, da det kan medføre alvorlig personskade. En skarp skive i høj fart kan trænge langt ind i en blød krop. Nu er en vinkelsliber måske ikke det mest udbredte værktøj for en elektriker, men skivesprængning er en alvorlig situation. Så lad os ganske kort kigge nærmere på det. Skivesprængning bliver fremkaldt ved, at skiven er forkert fastspændt. Brug korrekte spændeflancher, mellemlæg og tilspænding, og læs brugsanvisningen. At der er større omdrejningshastighed, end skiven er godkendt til.
At skiven bliver brugt forkert, og at der for eksempel er skævt eller for stort tryk. At der er dårlig afretning. At der er sløset behandling med stød og slag. Gutten her er glad for sine sikkerhedsbriller i dag. De reddede hans øje og hans syn, da skiven sprængte. Lad os runde dette emne af med sikkerhedsregler for brug af vinkelsliber. En vinkelsliber er altid tohandsbetjent, med mindre producenten har angivet noget andet i brugsanvisningen. Tag stikket ud af kontakten, når du skifter skiven eller afmonterer batteriet. Brug en skive, der passer til værktøjet, og som er godkendt til omdrejningstallet. Fastspænd skiven med de korrekte spændeflanger. Afprøv, om skiven roterer uden at den slinger, inden du tager den i brug. Den beskyttende skærm skal altid være sat på. Tryk ikke hårdt på skiven. Udsæt ikke skiven for skævt tryk eller andet, der kan knække den. Brug ikke skæreskiver til at slibe med, eller slibeskiver til at skære med. Læg værktøjet forsigtigt, så skiven ikke får stød. Læg værktøjet, så skiven ikke bliver våd. Brug altid høreværn. Brug altid øjenværn eller sikkerhedsbriller. Når håndslibemaskiner udvikler støv, skal de have afsugning. Tag løst hængende halstørklæder, tøj og smykker af, som kan blive fanget af skiven. Lad os holde en kort pause, inden vi går videre med eftersyn af tekniske hjælpemidler. Der gælder det samme for tekniske hjælpemidler, som der gør for personlige værnemidler, nemlig at de skal både efterses og vedligeholdes, for at du kan være sikker på, at de virker som de skal og er forsvarlige at bruge. Vedligehold og reparation skal udføres i henhold til producentens anvisninger. Det betyder, at der af brugsanvisningen skal fremgå, hvordan værktøjet eller udstyrs anvendes korrekt, opbevares, vedligeholdes, repareres og rengøres. Generelt skal værktøj og udstyr opbevares forsvarligt, så det ikke skades eller forringes. Eftersyn af tekniske hjælpemidler, værktøj og udstyr er noget, der skal udføres periodisk og systematisk, og som din arbejdsgiver har ansvaret for. Eftersyn skal dokumenteres. Nogle eftersyn skal udføres af sagkyndige, eksempelvis når det gælder trykbærende udstyr, trucks, lifte og meget andet. Resten kan arbejdsgiveren selv udføre, hvis han eller hun blot har en kompetent person til det. Typisk kan du se på en etiket på udstyret, hvornår det sidst har været efterset. Kan du ikke se det, så spørg. Ved at spørge får du også sat fokus på eftersyn på jeres arbejdsplads. Det var eftersyn af tekniske hjælpemidler. Klik til næste side, og vi vil opsummere, hvad du har lært. Lad os opsummere, hvad vi har været igennem i dette kursus. Du ved, at du skal være grundigt instrueret i brugen af hjælpemidler, og at der skal være en brugsanvisning tilgængelig. Du har fået en gennemgang af de forholdsregler, som du skal tage dig ved arbejde med skærende og roterende værktøj, herunder eksempelvis boremaskine og vinkelsliber. Du ved, at tekniske hjælpemidler, værktøj og udstyr skal være efterset og vedligeholdt, så det er sikkert at bruge. Her til sidst følger en lille test, som skal bekræfte, at du har forstået indholdet af lektionen. På næste side følger 5 tilfældige spørgsmål, og du skal svare korrekt på de 4 af dem for at bestå testen. Du har flere forsøg. Når du har gennemført testen, er denne lektion færdig. God fornøjelse.